være påvirket af noget som helst, alkohol, euforiserende stoffer, eller hvad man nu ellers skal finde på. Man må ikke tatovere på hænder, hals og ansigt. Jeg strider rigtig godt imod det princip åbenbart, men jeg vælger at sige det, fordi jeg bare er lidt rockstjerne nu. Det må jeg gerne indtil jeg bliver 30, tror jeg. Men det er faktisk ulovligt, man må ikke gøre det herhjemme. Danmark er faktisk det eneste land i verden, hvor det er vedtaget ved lov. Loven stammer ikke engang fra vores politikere. Den stammer faktisk fra kongehuset. I 1966 der blev der udstedt en lov fra tinget og hofmarskallen i det danske kongehus. Loven gik lidt ud på, at vores daværende konge, Frederik 9, var sømand, han var en del af flåden, tatoveret overalt. Han havde, så faktisk, har du bogen et eller andet sted? Ellers kan vi finde ham på computeren om lidt. Han var altså godt malet. Han havde fået lavet i Østen, han havde fået lavet i England, han havde fået lavet i USA. Og det var begyndt at blive ret tydeligt på. Så for at kongehuset ikke skulle miste den her autoritet udadtil med kongen som en stor tegning, så begyndte man at indlægge nogle regler, som så skulle vedtages i det gamle ting, hvor det skulle være ulovligt. Det skulle kunne dækkes i det, de kalder embedsmedfør. Det vil sige et jakkesæt, lange ærmer og alt med en krave. Alt ud over det, det var ulovligt. Der er rigtig mange lande i verden, som kører efter de samme regler, hvor det er op til den enkelte tatovør, men det er ikke vedtaget ved lov. Vi er det eneste sted i verden, der har det. Og jeg er sådan set glad for, at vi har den lov, fordi at, det kan godt blive lidt for løssluppent. 18-årige piger, de bliver nærmest jaget herfra, hvis de kommer ned og siger, at de vil have deres første tatoveringer på halsen. Det kræver virkelig, at man ved, hvad man laver. Jeg synes, at man skal tatoveres, så tage til udlandet og få det lavet. Lad være med at sætte en tatovør i et dårligt lys herhjemme. Der er altså virkelig, jeg havde problemer med det, jeg skulle lave. Der var mange steder, hvor jeg ikke måtte komme ind. Restauranter, natklubber, diskoteker. Det tænkte man ikke lige over, men måske sendte et andet signal. Og nogle gange har jeg faktisk ærget mig over, at jeg har haft tatoveringer rundt over halsen. Men nu er jeg heldigvis blevet så voksen. Jeg ved på en eller anden måde, hvad jeg laver, og jeg har fundet ud af, hvordan man tager ansvar for mig selv. Men det er der rigtig mange mennesker, der ikke ved, og det er faktisk derfor, jeg er rigtig glad for, at vi har den lov. Men ja, vi er det eneste land, eller de eneste i verden, der har det. Så ja. En regel for mig selv med at skrive det baglæns, når jeg skal tatovere det. Simpelthen fordi, altså ligesom at blive skrevet ordbøger, det sker fra en dansk ordbog, den kan blive skrevet i Japan, fordi de aner ikke, hvad det er, der står. Så de gør det bare efter kopi. Altså, de fortolker ikke på det, man kan begynde at fortolke ind i hovedet. Okay, det er det her ord, jeg skriver det, og så lige pludselig kan man komme til at stave det forkert. Hvis jeg skriver det baglæns, når jeg tatoverer, så fokuserer jeg ikke på hele sætningen eller på hele ordet, så fokuserer jeg på hver enkelt bogstav. Og på den måde, så kan jeg måske, altså, så har jeg lidt nemmere ved ikke at lave fejl på det. Lige pludselig tro, at der er et i inde i det, hvis det faktisk var et L eller et eller andet. Ja, og så det der med at læse korrektur. Jeg tror det første jeg skrev, det var Josefine med PH. Og det var simpelthen sådan, jeg tror jeg læste det op 5 gange og tjekkede med min kunde 3 gange eller et eller andet. Sådan, vi er enige om, at det er sådan her det staves. Og det var så også min første, hvor jeg skulle skrive noget. Så der var jeg godt nok. Jeg var faktisk nervøs. Vildt nervøs. Okay. Så vil jeg godt tænke mig, hvis nogen af jer faktisk starter med nogle spørgsmål. Gerne nogle generelle spørgsmål, men ja, fyr lidt løs. Der er noget folk her, ikke hvad der er. Vil du svare? Det kan jeg godt. Jeg har lidt en mærkelig baggrund for det. Jeg er faktisk uddannet fysioterapeut. Meget borgerlig, stille og rolig uddannelse. Og så fandt jeg simpelthen ud af, at det var for kedeligt for mig. Og jeg har bare interesseret mig rigtig meget for kunst hele mit liv. Jeg har altid tegnet, overvejet at læse kunsthistorie osv. Har været fascineret af tatovørfaget, siden jeg var 14 eller sådan noget. Der havde jeg allerede lavet designs til mine første tatoveringer. Ja, så
fandt jeg ud af, at det var det, jeg skulle prøve. Og måden man gør det på, det er sådan set bare at søge, prøve at finde nogle steder, hvor man kan lægge tegninger og portfolio, og simpelthen bare fremvise og sige, hey, er det et sted, jeg kan arbejde det her? Og det er faktisk så simpelt som det. Jeg har haft en kæmpe interesse, og så prøvede jeg at komme ind og få en læreplads et sted. Hvilken aldersgruppe får mest? Altså bliver tatoveret? Altså, fra lovgivningens side, så hedder det sig, at man skal være fyldt 18. Man kan ikke komme med en seddel fra mor og far tidligere end det, og sige, at man godt må. Lovgivningen kræver, at man er 18, og de fleste af vores kunder hernede, de ligger mellem 18-20 års alderen og så op til 30-35. Vi har også folk, der er ældre, men ikke helt så mange. Så de fleste, de ligger mellem 18 og starten af 30'erne. Det er sådan lidt, vi er inde i sådan en tid nu, hvor tatovering også er rigtig mode. Så lige præcis den aldersgruppe er den, der bliver påvirket mest af mode. Så det er dem, vi ser mest ned. Ja. Hvem vil være næste? Fik du svaret på alderen? Fik I alderen med, cirka? Ja. Ja, okay. Ja, har I nogensinde sagt nej til at lave en tatovering, og hvorfor? Ja, mange gange. Jeg vil tro, det sker nok 2 gange om ugen, minimum, ved at svært. Typisk fordi det kan være en idé, som ikke holder i huden. Altså man er jo begrænset på, hvor detaljeret kan man lave det, eller vil den sidde det rigtige sted. Der er nogen, der tænker, at det er en rigtig god idé at få et portræt i armhulen. Det er altså ikke super god hud at tatovere i. Så der er tit, hvor vi siger nej. Det kan også være, fordi vi simpelthen bare ikke kan stå inden for det. Kan I huske den film, der hedder American History X? Nogle af jer? Der er en nazist, han har et kæmpe stort hagekors på sit brystkasse. Det var aldrig finde på at lave. Dels fordi jeg er ikke nazist, jeg er ikke racist. Jeg vil ikke kunne stå inden for, at der kommer en ind og vil have lavet et hagekors, og 5 minutter senere, så kommer der en mand, som er mørk i huden. Det vil være sådan lidt selvmodsigende, så nej, det gør vi ikke. Alt hvad der står for noget imod andre mennesker, islam eller kristendom eller jøder eller et eller andet, det gør vi ikke. Vi vil helst gerne have alle og hver føler sig velkommen her. Men